I næste afsnit af Campinghygge, der kan du glæde dig til at møde en meget spændende dansker. Det er Per Pallesen, som har fået os danskere til at grine i næsten 60 år, og som i den grad elsker at rejse. Per, han har også skrevet en masse bøger, og det har han netop gjort, fordi han også har rejst så meget. Og det er noget af det, vi skal tale om i programmet. Jeg har så meget nysgerrighed, så det har betydet utrolig meget for mig at rejse. Helt klart, og det gør det stadigvæk. Jeg får sådan en krille i maven. Det er Campinghygge her på DK4.